så. Her kommer Pippi Langstrømpe, her kommer faktisk jeg. Har du set min lille sang? Har du set min abe, min søde fine lille? Nej, det er ikke sådan, den hedder. Har du set min abe, der Nielsen hen? For han hedder faktisk Herr Nielsen. Og min hest, den hedder slet ingenting. Den er bare hvid, og den har bare sorte prikker. Og jeg kan bare løfte den med mine hænder. For det er så stærk, så stærk. Han tager den med en hænd. Og jeg kan komme hen i et stort cirkus. Og der kan jeg løfte den allerstærkeste mand. Og hvad er det nu mere, hun kan, Pippi Langstrømpe? Hun kan løfte en stærk mand. Ja, og der kommer nogle 20-knægte ind i hendes hus. Ja, og stjæler en guldpenge. Og stjæler hendes penge. Ja. Skal du have den på? Det var lidt sjovt, dengang der var 2 dage.